Hvad så, B-man? Hvad så der? Velkommen til Albany Comfort Inn, banket og meeting rooms i Albany. Vi er så i dag mandag, og vi har så været nede og leje et dyr i Boston, som vi allerede har kørt ca. 320 km i. Det er en Kia Sportage 4-wheel drive, måske ikke for jer der kender den. Whatever. Og det er noget med, at det er en V8? Nej, det er det så ikke. Hvis man selv laver lyden? Ja, hvis vi selv laver lyden, så er det en V8. Ellers så kan vi komme med et glimrende eksempel på en V8 herovre. Den her fine model, den kan garanteret sige nogle lyde, som kun vor mor kunne lave dem. Men bortset fra det, så kan vi sige, at vi kører uden nummerplader foran. Og det er ikke fordi, vi er kørt ind i en fugl. Det er simpelthen fordi, at det er tilladt i Massachusetts. Nej. I hvor? I Maryland. Maryland, og kun køre med én nummerplade bagpå. Så i dag skal vi tilbagelægge cirka 500 km. Yes, sir. Og vi skal mod Buffalo. Og derfra skal vi til Niagara Falls. Så jeg tror bare, at lige for at få det med på videoen, så sparker dæk. Og er klar til dagens note. Morgen herfra.